Hvad med at hjælpe mennesker frem for at personliggøre dit skjulte agenda? Du blev vist drillet i skolen, lad det gå ud over hele nationen. Svært på vores tro på en fælles vision, lad de betrykke på en enkelt patron. Skyldig kan ikke stemme længere, det er ikke for at stemme du tjener. Du burde være en ring bind, jeg fucking menneske kender. Du er en grim hater for kommunen. En tankestrøm, det er en blød fraktion af et heltekvad om en hel nation. Happy Halloween! Er det dig? Du tænker, at der skal ud.